Jeg er kaptajn Thomas Phillips, og jeg rejste med skibet Hannibal sammen med skibet Astendia til Afrika fra England. Rejsen har været meget lang. 4 måneder har det taget, og vi er kommet for at købe dig og dine nære venner for billige varer. Vi har for at vælge de bedste slaver. Kongens og adlernes slaver vælges først. Så skal lægen tjekke jer for alderdom og kunstsygdomme. Din herre har det jo med at forklæde jer ved at barbere jer og smøre jer ind i palmeolie, så man ikke kan se, hvor gamle I er. Ved du godt, hvor forfærdeligt vi har det? I binder os sammen 2 og 2, så vi ikke kan stikke af. Men det gør vi alligevel. Vi hopper ud fra båden eller sulter os selv ihjel. Fordi vi hellere vil dø og vende tilbage til vores hjem, end at tage med jer til Barbados og være slaver. Du har ret. Jeg er helt enig. Jeg forstår ikke, hvorfor vi er vigtigere end jer, bare fordi vi ved, at I er sorte. Det eneste, I mangler, er en sand religion som kristendom. Men det er mere jeres uheld end jeres fejl.